Har du en tendens til at hugge dine golfbolde, eller føler du ikke for nok tryk i bolden, så har jeg et tip til dig. Velkommen til. Mit navn er Andreas Kali, jeg er træner i Dansk Golf Akademi. I dag er vi i Smørum Golfklub. Jeg ser en af årsagerne til, at flere spillere, der nogle af dem svinger for meget ud mod højre. En af de oplagte årsager til det, det er, at de mister afstanden til jorden i deres nedsving. Det vil sige, at de rent faktisk de svinger rigtig, rigtig pænt tilbage. Når de så starter deres nedsving, så begynder de at skubbe deres bagdel ind under sig, og deres hoved væk fra bolden. Begge de her ting, det får køllen til at falde for meget ned bag ved dem, og så svinger de for meget ud mod højre i deres gennemsving. Hvis det er et af dine problemer, så tænker jeg, at den her øvelse kunne være meget god. Det går i og for sig ud på, at man stiller sig op over bolden, så tager man sit syvjern og sætter her op på skuldrene. Og det man gør, det er, at man sørger for, at ens slagfladen den peger lige op i luften, mens når man står oprejst. Og man har grebet siddende, enten har grebet siddende på sin venstre skulder. Så tager man sin opstilling. Og så herfra, der svinger man tilbage. Og når man så svinger ned, så prøver man at få det her jern til, eller køllehoved, til at dække bolden, når man svinger ned. Så vil man opleve, at man rent faktisk er blevet i sin opstilling. Hvis vi svinger tilbage her, og så får vi slagfladen til at pege på bolden. Hvis vi kigger fra den anden side, så vil det se sådan her ud. Held og lykke med det. Vi har startet et helt nyt træningskoncept i Dansk Golf Akademi, der hedder Gå til Golf. Gå til Golf går ud på, at du til en fast lav pris kan få ubegrænset holdtræning i Smørum Golfklub, Charlottenlund Golf Arena og Frederikssund Golfklub. Vi udbyder et bredt udvalg af forskellige træningshold. Du kan enten vælge at tilmelde dig holdene enkeltvis, eller også så kan du vælge at tilmelde dig et af vores tre forskellige Gå til Golf medlemskaber. For kun 99 kroner om måneden, så kan du få 60% rabat på listeprisen på alle holdene. For 199 kroner om måneden kan du få 90% rabat på listeprisen på alle holdene. Og for kun 299 om måneden, så kan du deltage ubegrænset på alle de forskellige træningshold i alle tre golfklubber. Du kan læse meget mere på danskgolfakademi.dk eller på golfoplevelser.dk. Vi glæder os til at se dig.